Den danske del af Vadehavet strækker sig fra Skallingen i nord til den dansk-tyske grænse. Kysterne i Vadehavet udgøres overordnet set af Sønderjyllands vestkyst og af kysterne på Fanø, Mandø og Rømø. Som beskyttelse af mennesker, dyr og andre værdier er der i Vadehavet bygget diger som værn mod stormfloder. Kystdirektoratet fører tilsyn med en del af digerne og har på den baggrund udarbejdet en oversigt over alle digerne i Vadehavet. Digeoversigten viser, hvor der er bygget diger og hvilke områder de beskytter mod oversvømmelse. Digeoversigten redegør for de enkelte digers opbygning i form af materialevalg, højde og tværsnit. Oversigten indeholder en videre fotos af digerne, samt af sluser og gennemløb i digerne. Udformningen af et dige afhænger af dets placering og om der kan forekomme store bølger foran diget. Udformningen afhænger endvidere af de værdier, diget skal beskytte. Derfor er nogle af digerne høje og brede med flade forskråninger mod havet, mens andre er lave og stejlere. For de enkelte diger kan der angives et sikkerhedsniveau. For de kraftigste af digerne i Vadehavet gælder, at de er konstrueret til at kunne modstå vandstande, der indtræffer en gang på 500 år. Vurderinger af digernes sikkerhedsniveau og opmåling af deres udformning skal foretages med jævne mellemrum, fordi der sker sætninger i digerne og fordi vandstanden ændrer sig, f.eks. som følge af klimaændringer. Materialet her giver et overblik over oversvømmelsesbeskyttelsen i Vadehavet. De tekniske rapporter kan hentes her på siden. Du er naturligvis altid velkommen til at kontakte Kystdirektoratet med spørgsmål om Vadehavets diger.